Nu skal jeg sy bagstykket sammen med forstykkerne, og de skal syes på retsiden. Og man skal sy det her lange stykke sammen med bagstykket. Jeg vil bruge en ølnål med en garntråd på. Og det første jeg vil gøre, det er at fæste den ned i det ene hjørne. Det gør jeg bare ved at sy igennem. Og så knytter jeg den bare sammen med den her tråd. Og så er den fæstet. Nu vil jeg skiftevis sy igennem en maske på den her side og på den her side. Og der hvor man skal sy, det er ikke helt, det her er den første maske, den yderste maske. Men vi skal sy i de her lænker, der ligger i den her maske. Så jeg vil sy i den her lænke. Så vil jeg finde den tilsvarende lænke på den her side. Den her lænke. Og så den tilsvarende på den her side igen. Det var lænken ovenover. Og så den vil jeg bevæge. Og så vil jeg stramme. Sådan vil jeg bevæge hele vejen op. Så når man strammer her, så kan man se, at det bliver en usynlig søm. På bagsiden så vil der komme de to kantmasker, vil ligge her. Det man lige skal være ops på, det er at sørge for, at man syr, sådan at ternene ligger ved siden af hinanden. Det her tern, det stribetern, det stopper her, så det skal stoppe samtidig med det hvide tern. Og så skal jeg sy det her tern sammen med det her, sådan at det bliver jævnt hele vejen op. Nu skal jeg sy forstykket sammen med skuldermaskerne. Det her lille stykke fra forstykket, det indgår nu i bagstykket. Så det første jeg skal gøre, det er at sætte de her masker tilbage på pinden. Og jeg vil sætte dem på fra halskanten side, den her vej på pinden. Og derefter vil jeg sætte de her masker på pinden. Nu har jeg taget maskerne fra bagstykket på den ene pind, og fra forstykket på den anden pind. Og så vil jeg holde dem oven for hinanden, sådan her. Og så vil jeg tage en tråd i kontrastfarven. Nu har jeg lige en tråd her. Og så vil jeg sy maskesting over de her masker. Det gør jeg ved at først starte ved at, fordi at min tråd er på den her ret maske, så vil jeg gå ind i den bagerste maske her og sy den ret. Når jeg siger ret, den her vej. Og derefter sy den her ret maske vrang. Sådan der. Og så fra nu af vil jeg repetere, hvor man tager den bagerste vrangmaske vrang af, og syr igen den næste vrangmaske ret. Derefter vil jeg tage den første retmaske ret af, og sy i den næste retmaske vrang. Og sådan vil jeg repetere hele vejen, indtil jeg kommer til der, hvor der er to masker. De her ekstra masker, hvor man har syet de her to dele sammen, der vil jeg lave en indtagning. Men indtil da vil jeg fortsætte med de her maskesting. Nu er jeg to masker fra de her to ekstra masker. Så nu når jeg skal tage den her løst af, og skal sy den her ret, så vil jeg gøre det i begge de her to masker.
som om det var en maske. Og på masken her, på første pinde, vil jeg bare gøre som før. Og så vil jeg tage de her masker af, som om det er en maske. Og sy de to næste ret igen, som om det er en maske, selvom det er to. Det kan lige være lidt svært at holde pindene, men sådan der. Så vil jeg fortsætte. Så igen vil jeg tage den her dobbeltmaske af, ligesom før. Og så vil jeg bare fortsætte pinden ud, ligesom normalt. Når man kommer til de to sidste masker, så gør man bare ligesom tidligere. Man tager den første masken ret af, og vrangermasken vrangt af. Og tråder den igennem. Og så har man syet sammen med maskesting. Vi har en ekstra tråd her. Den kan jeg bare tage igennem på bagsiden og fæste den på bagsiden. Armernes to dele syes sammen med samme teknik. Fra bunden af op til det fjerde tern, mens det femte tern vil bare være for sig selv. Og man skal sy det først i den ene ende, og derefter også sy i den anden ende, så det bliver ligesom et rør. Nu vil jeg sy armet på, og jeg vil lægge det sådan, at jeg har skulderen her, og armet sådan her. Og så vil jeg sy den her del på midten af skulderen. Her har jeg en tråd fra skulderen, så jeg vil starte med at sy i den midterste maske her. Og jeg vil sy ind i masken sådan her. Og så vil jeg sy ind i en maske i de her linker, der er på samme måde som med madrasstingene tidligere. I den her linke. Så vil jeg sy igennem den næste maske her. Og sådan vil jeg blive ved hele vejen rundt. På armet. Prøv at have i mente, at midten af armet skal komme i midten af det her armekæbe. Så prøv at sy sådan, at du får syet arme lige på. Når du kommer her til armekæbet, eller her i bunden af armekæbet, så strikker du, syr du sammen ved at tage sy i maskerne på samme måde på begge sider. Sådan her.